Et andet ambitiøst musikteaterprojekt, det står jeg med her. Det er et musikteaterhus i Helsinge, tegnet af vores verdensberømte danske arkitekt Henning Larsen. Pris 154 millioner og beliggenhed en mark lidt uden for Helsinge. Og initiativtageren til projektet står jeg med her. Velkommen til dig, Sebastian. Tak skal du have. Musikhus, mark, hvorfor? Ja. Altså ideen opstår for et par år siden, hvor jeg sammen med nogle andre mennesker i Helsinge synes, at det var ligesom om, der manglede et større teaterhus i Nordsjælland, i Frederiksborg Amt, sådan. Men hvorfor tror du, at folk orker sådan at køre helt ud på en eller anden tilfældig mark for at høre et stykke musikteater? Men altså, nu er der jo en meget stor del af publikum på de københavnske teatre, som faktisk kommer derop fra, altså fra Frederiksborg Amt som sådan. Og, så du siger, at de orker i forvejen? Ja, det vil jeg tro. Altså, der bor jo mange mennesker deroppe, og Helsinge ligger, synes jeg, centralt i den del af Nordsjælland, altså lidt nord for Hillerød, med en række byer uden omkring sig. Men kan du forklare, hvad det er, som skulle gøre en musikteateroplevelse specielt i det her hus i forhold til altså alle de andre musikteaterhuse, man kan forestille sig? Jamen altså, nu er det for det første ikke noget kulturhus som sådan. Det er et tænk som et værende et producerende teater, og det vil sige, at man altså har en fast stab, som prøver på en forestilling i adskillige måneder, og så til sidst forhåbentlig ender med at sætte et brag af en forestilling op. Så du håber på, at der bliver opbygget en slags ekspertise i huset her? Ja, altså det håber jeg selvfølgelig, at man der vil være i stand til at kunne lave nogle fantastisk gode forestillinger, og som bliver attraktive. Alene, havde jeg sagt, ved den kvalitet, som de kommer til at indeholde. Men nu, det her hus, kan det noget i sig selv, som som Østre Gasværk for eksempel ikke kan? Nå, men nu der er jo en ting, som er ret væsentlig ved beliggenheden, og det er, at Helsinge ligger ret tæt ved nordkysten, og du har jo halvdelen af Københavns befolkning næsten på ferie deroppe om sommeren. Så det skal også i høj grad fungere som sommerteater. Men vil der være noget for folk fra Aarhus at tage til Helsinge for eksempel? Jamen, det skal så være i kraft af attraktionen i bygningen og i kraft af kvaliteten i de forestillinger, som man skulle spille der. Kan du prøve at forklare lidt? Nu har vi jo modellen her, gudskelov. Ja. Kan du prøve at forklare lidt om, hvad attraktionen i bygningen så er? Ja, altså, man kan for eksempel se, at på scenen inde i huset, der er der en port, der åbner ud af til. Det er den der. Og der er det så tænkt, at der skal være en amfiscene udenfor. Altså den lille forhøjning i landskabet, som vi ser herovre. Der så man sidder udenfor og kigger ind mod musikhuset her. Så der kan man altså stå inde på, at man kan spille på den rigtige scene og bruge alle de tekniske remedier der. Men publikum kan altså sidde udenfor, for eksempel om sommeren. Nu kommer du jo selv fra Helsinge. Ja. Er det her din måde sådan at få opført din egen musik i din baghave? Nej, altså jeg skal jo ikke, det er ikke tanken, at jeg skal være teaterchef. Og heller ikke repertoirechef? Nej, altså jeg vil ikke have nogen indflydelse på det kunstneriske repertoire, men det er klart, at den bestyrelse, der sidder der, vil lave nogle retningslinjer. Det er klart, at vi skal ikke have en chef, som ikke interesserer sig for musicals overhovedet. Fordi det har ligesom været en af grundidéerne, at det skulle være musikteater. Musikdramatisk teater og musicals, det drejer sig om. Men det bliver ikke Sebastians private lille baghave? Nej, slet ikke. Altså, man kan sige, nu går mine ting jo på en del andre teater, så det var måske også rimeligt, at Helsinge Teater opførte et af mine ting en gang imellem. Men det er ikke det, der er planen. Hvad er det heroppe på taget? Det er en lille udendørs, kan man sige, scene. Det er tænkt, at der skal foregå mindre ting, små alternative stykker og musik. Lidt intimt deroppe? I fri luft, ja. Okay.
Sebastian, du er her jo ikke kun som initiativtager til et musikteater, du er her jo også som komponist. Jeg synes ikke, en musical-aften på DR2 ville være komplet uden det tætteste, vi kommer på dansk svar på Andrew Lloyd Webber. Og det er jo sådan almindelig kendt, at du har komponeret tonsvis af musicals over de sidste 10 år, så der var meget at vælge mellem, hvis man skulle bringe et uddrag af dit værk. Men jeg har bare tilladt mig at tage et nummer, som jeg selv synes er fantastisk godt, og det er Så blidt til stede sunget af Marianne Mortensen. Det kan vi lige høre her.